Så er vi der. Men altså, jeg skal lige forklare ganske kort. Det er jo sådan, at når det tager lidt længere tid, plus det er lidt ekstra tid, så er det for det første, fordi det forrige orkester, det kan man jo se, at de spiller lige lidt lang tid. Og så er vi altså meget der aktive med at få det helt rigtige liv. Vi bliver jo skuffet, hvis pludselig de næste navne og deres største hits, de lyder forkerte. Vi skal have The Riddle, og vi skal have Wouldn't It Be Good, og vi skal have I Won't Let The Sun Go Down On You. Og Andy, yes, en af de store komponister, som i 80 år op på pop, han er Stenborg Strong, som ikke skal være kunstner, og skal jo sange os til mange andre. Men her er han selv, Andy Pearson! Welcome, Andy Pearson!